Hey folkens, så er den her. Under sandet, årets film, undertegnet årets skuespiller. Gider ikke høre flere på jeres undskyldninger om ikke at få den set, I går ikke i biografen, og hvad ved jeg. Nu er den her, blockbuster.dk. Når sommeren svigter, og du har udført dine huslige pligter, så ved du godt, hvad du sigter. Blockbuster.dk. God fornøjelse.